Jakob Friis, du har netop meddelt spillerne her lige før, at du fratræder rollen som cheftræner i AaB. Hvordan har du det med det? Ja, jeg har det. Jeg er emotionelt nok lidt ude af balance. Og det har jeg jo, fordi at jeg har et job, jeg i bund og grund elsker. Og jeg elsker den her klub, og jeg er stolt af at have stået i spidsen for den her klub her. Der er bare nogle gange her i livet, at der er nogle ting, der er vigtigere end også fodbold, selvom vi også nogle gange synes, at det er det eneste, der er. Og det er der jo i mit tilfælde, i vores families tilfælde, en datter, der stadig er i et forløb efter en hård kemobehandling. Og jeg har, kan man sige, stået med i noget tid med en indre dialog omkring, laver jeg nu de rigtige prioriteter? Og det her job her, det kræver alt ens opmærksomhed, og man bliver suget ind i det, man elsker det, man tænker på det 24-7. Og det er rigtig, rigtig godt, hvis alt det var på normalen derhjemme, men når jeg så kommer hjem til en familie, som klarer det fantastisk derhjemme, men ikke føler, at jeg har noget at give til dem, og ikke rigtig kan være med til alt det behandling nu, når hun stadigvæk går igennem, så er det bare de forkerte prioriteter, jeg har gang i. Og jeg har jo sådan lidt fornægtet det nogle uger, men så tog jeg det op med min bedre halvdel hjemme og begyndte at italesætte det. Så for hver gang jeg fortalte det til nogen, så kunne jeg godt mærke, at jeg havde gang i de forkerte prioriteter. Og det er ikke sådan, det skal være. Luna skal ikke have en far, der følger hendes kamp på afstand længere. Nu skal jeg være hendes far og være tæt på. Selvom det er en af de hårdeste beslutninger, jeg har måttet tage, så er det i bund og grund heller ikke den sværeste beslutning. Hvor længe har du gået med overvejelsen, og når blev beslutningen endelig truffet? Jamen, det går stærkt her på det sidste. Jeg har, som sagt, i nogle uger gået med en indre dialog om, og det hænger selvfølgelig også sammen med situationen derhjemme, at vi ikke sådan er helt på den sikre side, eller i land endnu. Og så har jeg sådan igen haft den her indre dialog med mig selv, om prioriterer nu rigtigt, og det har jeg sådan, kan man sige, undertrykt i noget tid, og det kan man gøre et vist antal gange, før det måske begynder at slide på en. Så jeg begyndte at åbne op for det, og så er det gået rigtig stærkt her den sidste par dage, og i går tog jeg fat i Bælum og Inge og fremlagde min situation, og heldigvis var der fuld forståelse for det. Den her hårde, men helt rigtige beslutning, jeg har taget. Inge Rande Olsen, Jakob Friis, han har meddelt, at han fratræder stillingen som cheftræner i AaB. Hvad tænker du om den her situation? I går kom Friis til os og bad om et møde, og vi satte os ned, og vi havde en ærlig og fin samtale, hvor han fortalte os om den indre dialogen, som har gået lidt over tid hos han, og at han ønsker at træde tilbage som cheftræner i AaB. Det er selvfølgelig en beslutning, vi respekterer og som vi støtter. Det vigtigste for os nu de sidste 24 timer har været at støtte op han, planlægge kommunikation ind til spillere, så at de var de, som først fik denne besked, og så skal vi jobbe videre med det projekt, vi har startet på, og så skal vi se om hvilke muligheder, som findes ud for AaB, samtidig som vi har stor tiltro til Peter Verheer som cheftræner nu, sammen med Rasmus Wirs og resten af staben, som er på Superliga. Ja, hvad er det for en proces, der starter nu? Processen starter jo altid, at vi kartlægger, hvilke muligheder, som findes på den position, for nu har Friis trådt til sides, og vi kommer til at gå i markedet og se, at der er en ny cheftræner. Men indtil da så overtager Peter Verheer rollen som midlertidig cheftræner. Hvad skal han ind og bringe til holdet i den her midlertidige periode? Det bedste svar Verheer kan give til os er jo at vinde alle kamperne,
utvikle spillere, spille en positiv og fin fotball, fortsette med et aggressivt hold som spiller høyintens fotball og gode resultater. Det er det bedste de kan gi HB nå. Lukas Andersen, I har netop fået besked på, at Jakob Friis han fratræder rollen som cheftræner i HB. Hvad tænker I? Hvad er reaktionen på det her? Jamen, utrolig chokeret selvfølgelig. Det er noget, man møder ind til med en forventning om, at alt er, som det plejer. Og så får man den her besked. Og årsagen dertil er noget, som selvfølgelig er utrolig hjerteskærende. Og alle os med børn, er det noget, man bliver påvirket utrolig meget af. Og hvilken situation Friis har stået i det seneste års tid, kan bestemt ikke have været let. Og med det job, vi har, og det pres, der er på, så er det utrolig følelsesmæssigt. Hvad skal I spillere gøre nu, for ligesom at tage hans arbejde med videre? Af respekt for det, han har leveret, og den klubfølelse, som Friis har haft i rigtig, rigtig mange år, så er det at levere det arbejde, der skal til. Arbejde utrolig hårdt i hans hånd ude på træningsbanen, og så sørge for, at når vi står der på søndag, så gør vi alt for at få de 3 point. Hvordan har du det med nu, at beslutningen den er truffet? Ja, men nu har jeg lige stået sammen med spillerne og skulle fortælle det, og det berørte mig selvfølgelig meget, fordi jeg elsker at være sammen med dem, jeg elsker at møde op her ude hver eneste dag. Jeg har haft op i mig, siden jeg var 4 år gammel, og haft min daglige gang herude stort set alle årene, så det er ikke bare lige sådan, og så når man så endelig står i spidsen for AB Superliga og alle de fantastiske mennesker her og fantastisk trænerteam, fantastisk kollegaer i administrationen. Altså det er ikke bare lige at sige nu trækker jeg stikket. Det har været nogle svære overvejelser, men også de helt rigtige overvejelser. Så lige nu har jeg det, kan jeg heldigvis mærke på min mavefornemmelse, at det er den rigtige beslutning.